Hej så alle sammen, og velkommen til endnu et nyt afsnit inden for Prison. Jeg står endnu en gang her i min celle, og jeg har faktisk lavet lidt om, som noget, der er lidt lige foran mig faktisk. Og det skal vi lige tage et kig på. Som I kan se, så er min stige væk. Nej, nu kan jeg ikke komme ned op. Jo, jeg har lavet den her elevator her med vand, og jeg synes egentlig, det kunne være meget sjovt. Og jeg har også set nogle andre gøre det herinde på Prison, og de gør det primært i A, sådan så at... fordi at i A, der er stigerne nemlig nogle af stederne. I nogle af cellerne, der er det nemlig i midten, sådan her for eksempel. Så går der en stige ned. Så det vil sige, at hvis der er vand der, hvor stigen er, så vil det altså give vand ud til det hele, og så kan man spare den ene blok, der er der. Men jeg har dog sådan stadig valgt at lave den, fordi at jeg synes faktisk, den er rimelig smart til når man skal op og ned. Jeg kan lige prøve at vise det her om lidt. Nogle fordele, som den gør, eller som den giver, ud over at den giver selvfølgelig en water source. Men som I kan se her, så er det også sådan, at det egentlig ikke rigtig fylder så meget igen. Eller det gør det jo, fordi det er jo stadigvæk sådan en elevator-agtigt. Men når man skal løbe op til stigen, så skal jeg ikke sådan stå, fordi at der er jo noget her, så jeg skal sådan ind på blokken. Så jeg kan ikke bare gøre sådan her, løbe helt over til væggen og så løbe op, fordi stigen fylder jo lidt. Så man skal sådan lige klemme sig lidt over, og så sådan der. Men her, der har jeg bare lavet en stige, så man kan løbe op, og så kan man bare holde mellemrum inden. Det synes jeg er dejligt nemt. Og så kan man komme op og ned. Det tager dog lidt længere tid, når man skal nedad, men... altså, tid er jo ikke problemet. Jeg synes i hvert fald bare, det er også lidt sjovt at have det som vand her. Og fancy og sådan. Så det har jeg valgt at prøve at lave. Så ja. Lad mig lige se. Nu laver vi lige det her om til brød. Jeg har været over at sælge noget i går aftes. Jeg har tjent lidt gyser. Lidt monies. Jeg har 600.000 nu. Er der noget derinde? Nope, der var intet. Kan vi ikke lige lave et ironsvær egentlig? Jeg ved, vi har masser af iron. Ja. Vi har fået masser af doneret. Også nogle diamonds, som vi kan se. Og en anvil. Og nogle buckets. Og sådan lidt. Så det er dejligt at se så mange, der virkelig har lyst til at donere til mig. Det er virkelig, virkelig dejligt at se. Jeg har dog fået at vide af nogle af mine seere, at man kun kan donere til mig, hvis man har Mad Chemist. Og det giver ikke nogen mening, fordi jeg har set rigtig, rigtig mange, som ikke er Mad Chemist hernede, som har været dernede. Men de siger simpelthen, at når man smider ting i, uden at være Mad Chemist, så vil hoppersne simpelthen ikke virke. Og det er nok noget, jeg skal snakke med Freak om. Jeg ved bare ikke lige, hvordan. Fordi jeg har ikke rigtig noget bevis på, at den ikke virker, når man ikke er Mad Chemist. Fordi jeg er jo Mad Chemist, men det virker altså ved mig. Men det er jo så også klart. Men de siger i hvert fald, at nogen siger, at de ikke kan donere, fordi de ikke er Mad Chemist. Så det må vi lige hurtigt have spurgt Freak om. Og så må vi undersøge det, sådan så at vi kan komme frem til en løsning. Men ja, jeg skal til at livestreame. Klokken den er... jeg kan lige starte med at sige, at det er onsdag. Klokken er 14:41. Jeg skal livestreame om 20 minutter. Så ja, jeg skal til at klippe i den her video, og så må vi se, hvad vi laver på et andet tidspunkt. Jeg skal nok spille herinde på livestreamen. Til jer, som ser den her video efter, at jeg har livestreamet, så ved I nok, at jeg allerede måske har spillet, måske ikke har spillet herinde. Jeg ved det ikke. Men vi tjekker i hvert fald efter livestreamen, hvad der sådan er sket af forandringer og alt muligt. Så ja, vi ses efter livestreamen senere i aften. Hej hej. Så er det blevet aften, folkens. Vi skal, ja, det er ikke så sent endnu. Klokken den er 9-10 stykker om aftenen. Og vi har fået samlet en lille smule mere brød. Vi har næsten en stack mere. Og så tjekkede jeg lige den her. Og der er fandme kommet meget. Holy moly. Så det skal vi lige hurtigt have ryddet op i. Og det vælter stadig ind. Hold da kæft, mand. Vi tager lige hurtigt alle dem her. Og så tænker jeg, at vi løber over og sælger pickaxene. Eller pickaxesne. Nogle af dem i hvert fald, men det vælter jo bare ind med dem. Så alle dem, som vi ikke kan bruge, lad mig lige se her. Alle dem, som vi ikke kan bruge, det er dem, som der har mistet durability. Normalt så vil jeg smide alle sammen ud, men jeg tænker, at vi skal prøve at sælge nogle af dem for lige at få lidt ekstra penge. Det er ikke særlig meget, man får, desværre, men det er lidt ekstra. Så hvad har vi mere fået? Vi har fået flere pickaxes. Man. Hvorfor giver folk mig pickaxes? Wow. What? Lol. Okay. Nice. Jeg tror godt, I kunne høre det. Det var ikke så godt. Nå. Det er jo, hvad der kan ske.
når man ikke slukker sin telefon. Men lad os lige hurtigt få smidt det her ud. Sådan der. Okay, så dem her, det er altså nogen, vi kan sælge. Er der flere? Det er der kraftedeme. Jamen, hvad er det, folk laver? Er der nogen, der står og smider i lige nu, eller hvad? Eller er alle de her hoppers bare fyldt med pickaxes? Det er da bare typisk. Nå, men så lige før, vi skal gå over og sælge alle dem her, vi har nu. Okay, de der, de skal også lige smides ud. Bum. Så sælger vi alle dem her, som der kan sælges. Den der, den der, den der. Godt så, dem løber vi over og sælger. Og så må vi lige se, hvordan det går. Fordi at der er nemlig 200 online, så jeg tror, det kommer til at gå dårligt. Men det er da også lidt lige meget, fordi vi har kun pickaxes på os, og lidt mad, og så et svær og sådan. Så det er ikke det dyreste, vi har på os. Vi har dog læderarmor, men whatever. Vi klarer os. Wow, jeg får altid lag spikes lige, når jeg kommer her, og så når jeg kommer lidt længere. Lige, halløj. Herover så kan I, så kan I se, der ikke rigtig er så meget lag mere. Men I så nok noget andet. Også det her faktisk, wow. De har da fået udvidet noget, må man sige. Hvad er det lavet herover? Hvad er det? Oj, you're not permitted to enter this area. Okay. Redstone crate, køb keys via buy. What? Okay, der er noget, vi skal have tjekket ud her. Der er noget, vi lige hurtigt skal have tjekket ud, fordi jeg har ikke selv været i spawn i noget tid. Men hvor sælger man pickaxes? Det her herover. Det er det samme sted. Så. Dem sælger vi da lige nogle af. Der er en, der hedder Bixen, der lige har købt sig til B. Nice. Og 1, 2, 3, 4, 5. Der. Okay. Så hvad er det, der sker herover? Der er nogle loot crates inde bagved, eller hvad sker der? Det kan jeg ikke gå over til. Halløj. Okay, men her, der er i hvert fald kommet en masse nye celler. I kan se, der er portal nummer 5, portal nummer 4. Der har kun været en før. Frie celler. Det her, det er almindelige celler. Mad Chemist og Mad Chemist. Så der er kommet en masse af nye Mad Chemist celler. Så ja, man kan se dem herover, tror jeg nok. Lad os lige prøve at løbe derover. Herover. Nu skal vi se, om de alle sammen er blevet solgt. Det håber jeg da ikke. Nå, den er ude af drift. Det må vel være, fordi de lige har opdateret det. Og det her, det er vel også... Ja, det er også ude af drift. Okay, så det kan man ikke se. Men der er i hvert fald kommet en masse nye... nye celler. Så det er jo dejligt. Er der ellers sket noget? Det tror jeg ikke. Det var vist det eneste, som Freak havde skrevet på deres Facebook-side. Og det er det eneste, som jeg lige hurtigt har lagt mærke til. Hvad sker der for vagtbotten? Er den bare helt korrupt eller sådan noget? Nå, vi prøver at løbe tilbage. Og overleve. Vi kunne jo være heldige. Der løber egentlig det op. Der er ikke nogen bag os, dog. Jeg hopper lige ned her. Okay. Overlever vi? Ja, det skulle vi meget gerne. Men ja, det er i hvert fald nyt. Og til jer, som der spiller herinde på serveren, og som er i B, så kan I da være glade for, at der er kommet nye Mad Chemist celler. Fordi jeg havde i hvert fald rigtig svært at finde en Mad Chemist celle. Så det er jo dejligt, at der er kommet flere. I aften, så tænker jeg, at vi løber over og sælger det her brød her, plus lidt mere, som vi får skaffet. Jeg skal også lige have rullet lidt mere op i det her. Og så, ja, så må vi se, hvad der ellers sker i episoden. Så vi ses i hvert fald senere i aften. Der er gået en halv time mere, eller 45 minutter, og vi har fået høstet en gang mere, så vi har lidt mere brød, som vi kan gå over og sælge i aften. Og så har jeg lige overvejet den her kiste endnu en gang. Og det er faktisk lige gået op for mig, hvor meget vi egentlig har fået. Prøv at overveje det. Det her kul, det er sådan 8 hver per styk. Og vi har fået lidt iron. Vi har, vi har noget læder. Det er altså ikke så meget værd, men vi har sådan noget chicken. Vi har en masse melon. Melon seeds faktisk. Furnaces. Det er også meget godt at have. Jord har vi fået. Lækkert. Og hvad har vi ellers? Vi har en masse træ. Nu tænker jeg lige, at vi tager det sådan og fordeler det ud. Fordi sten, det skal herop. Og træ, det skal herned. Så der smider vi bare alt det her ned. Og så, ja. Vi kan lige gøre sådan der, så ved vi, hvor vores oak wood er. Jord, det skal ovenpå. Meloner. Her skal læder faktisk ind. Meloner, de skal herned. Bum. Er nogle af dem her renamed eller sådan noget, siden de ikke kan stakkes? Ja, de er renamed dem her. Aftensmad. Dem skal vi spise i aften. Senere i aften i hvert fald. Den her, den kan vi også godt lige bytte ud. Den irriterer mig.
Sådan. Smukt. Smukt setup. Og vi smider det der derind. Og så kan vi prøve lige, hvis vi nu lige... Vi har fire ovne. Og vi har alt det her. Så 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og så smider vi den der ind der, hvor vi lige har brugt den der. Så. Very beautiful. Very beautiful. Yes, yes. Nogle pickaxes til lige at smide ud. Det er lidt ærgerligt. Jeg har sagt det mange gange. Så sådan er det desværre. Jeg har alt for mange. Dem her, dem kan vi til gengæld godt have. Fordi det har vi masser af plads til. Indtil det bliver fjernet. Der har ikke været renset ind i en lang tid faktisk. Så ja, man begynder næsten at savne det, Kappa. Nej, det, jeg synes det er lidt mærkeligt. Der kommer vel snart en rensagning. Det skal ikke herind. Der kommer vel snart en rensagning igen. Så vi skal være forberedte. Og det er vi kun på en måde. Og det er vi nemlig ved at tage det her i hånden. Og nogle seeds. Og så gemmer vi os, mens der er rensagning. Men ja, vi venter til lidt senere i aften. Men jeg skal lige have farvet. Åh, god, hvorfor er det ikke farvet? Vi bruger diamonds til farve. Nej, hov. Vi bruger det her. Vi skal lige hurtigt have farvet vores tøj. Vi kan ikke gå rundt og være sådan her ufancy. Den holder ikke i retten. Hvis vi nogensinde ryger derind. Hvilket vi nok ikke gør. Men den holder ikke. Den holder ikke. Nu holder det. Det holder 100 det her. Så, vi ses lidt senere i aften / nat. På natten. Det ved jeg ikke. Vi ses i hvert fald lidt senere. Okay, jeg ved ikke om jeg har lagt mærke til det i den her episode, men ja, indtil videre så har jeg i hvert fald brugt tre forskellige mikrofonsindstillinger, eller indstillinger. Så ja, det er egentlig bare for at teste hvad for noget der er bedst. Så i starten, eller i det allerførste klip hedder det, der brugte jeg min normale måde at lave videoer på. Og i det andet klip, der brugte jeg en ny måde, og der brugte jeg Audacity. Tror jeg det hedder, til at redigere min lyd med, sådan så at den får en lidt bedre lyd. Og lige nu, så bruger jeg en helt tredje indstilling, som gør, at min baggrundsstrøg, den ikke kommer så meget med. Til gengæld, så er min lyd også lidt lavere, hvilket jeg prøver at få skruet op i redigeringsprogrammet, plus at jeg stadig bruger det her Audacity til at redigere lyden. Så nu prøver jeg at redigere min tastaturklik væk så meget som muligt, og ja... Den bliver måske lidt rodet med lyden den her video, og det må jeg meget undskylde, men hvis det kan gavne, hvordan min fremtidige videoers lydkvalitet virker, eller lyder, så vil jeg da med glæde gøre det. Men i hvert fald, vi prøver nogle forskellige indstillinger i den her episode, og det må jeg undskylde. Jeg skal til at vise jer en ting, og det er, at vi løber hele vejen over til spawn. Fordi at... lige nu, så er det morgen. Jeg glemte at optage i går aftes, fordi at, ja, det var sådan, at jeg skulle til fest, og så kan jeg jo ikke optage, når jeg kommer hjem, fordi så har man drukket lidt, og det er ikke så godt at optage, mens jeg har drukket. Det har jeg prøvet før, og det gik ikke så godt, så det blev jeg nødt til at slette på det tidspunkt. Og jeg vil heller ikke opfordre i mine videoer til sådan at drikke, fordi det er ikke særlig smart. I hvert fald ikke i den alder, som jeg ved, at der... Altså, jeg ved, der er mange af mine seere, som... er yngre, altså sådan mellem de 10 til 13 år og så videre. Der er rigtig mange af dem, og det er ikke fordi, jeg har noget imod det. Jeg synes faktisk, det er rigtig, rigtig hyggeligt at optage videoer til jer. Problemet er bare, at når man er 16-17 år, ligesom mig, så må man lidt flere ting, end når man er 10-12-13 år-agtigt. Så jeg har ikke lyst til at opfordre til at drikke i mine videoer, hvilket jeg heller ikke... Ja, det har jeg heller aldrig nogensinde tænkt mig. Og ja... Derfor så optager jeg ikke, mens jeg har drukket. Så, ja, det snakker vi ikke mere om. vi løber over til spawn, fordi der er nemlig sket noget i løbet af natten. Og det skal jeg vise jer. Fordi at, nu prøver vi lige at løbe over, hvis vi kan. Uden at dø, der er ikke nogen efter os. De her vagtbotter, de fucker rimelig meget op. Jeg ved ikke, burde man fortælle det til Freak, eller tror I selv, han ved det? Oh god, er der en vagtbot herovre? Nej, det er Lasse. Okay, giv mig dem der. Dem fik jeg ikke. Nå, vi løber lige hurtigt over til spawn, fordi der er nemlig sket noget nyt herovre. I kan måske huske, at der var det her, hvor hvis man stod herover, så var der de her crates her. Ja, nu har de lavet en indgang til det. Så nu skal jeg forklare lidt om det. Det er ligesom de her hernede, de der poletter og sådan noget. I kan se her, hvis man venstreklikker,
så kan I se, priserne, de er meget højere end dem nede til venstre. Ej, hvad fuck snakker jeg om nede til venstre? Hernede ved Danske Spil, så der er meget højere priser. Den her, den største, den er på 700.000. Jeg kan lige prøve at løbe ned og kigge hernede. Jeg mener, den er på 500.000. Hvis jeg husker rigtigt, Diamond. Ja, 500.000. Plus at her, der er en 0,25% chance for, at den dropper, står der. Chance for drop, 0,25. Og heroppe, der er der 1% chance for, at den dropper. Så det er 4 gange så stor chance for, at man får den. Så det er jo dejligt. Men der er så også lige en lille ulempe ved de her to. Den her, den er også lidt lavere. Den er på 375.000. Til gengæld er der også 1% chance for, at den dropper. Så er der større chance for Diamond og Emerald og Guld, end der er for Iron. Jeg ved ikke, om det har altid været sådan. Også hernede, det kan jeg ikke huske. Men jeg gider ikke at løbe derned igen. Som jeg sagde, var der en ulempe ved det her, og det er simpelthen, at for at få nøgler til dem her, så skal man gå ind i Buy. Så kan man gå ind i Prison Ranks 2, tror jeg. Nej, det er ikke der. Hvor fanden er det så? Skyblock, det kan det heller ikke være. Extra Kids. Det er heller ikke den. Jeg synes, jeg så den. Så må det være inde i Skyblock. Ja, det er her. Det er mærkeligt, at de har sat den ind i Skyblock. Men 5 gange Redstone Keys, det koster altså 80 kroner. Og det er ægte penge, jeg snakker om her. Så får man 5. Altså, så kan man åbne 5 af de her Redstone her. For at åbne de her lapis nogen, så koster det 140 eller 139 kroner for at åbne 5 af dem. Så det er en lille smule dyrt, synes jeg i hvert fald. Og det kunne være, at vi skulle prøve at spørge Freak, om vi ikke kunne få nogen for at prøve at åbne dem på video, for at I kan se, hvordan det er, det ser ud. Det kunne godt være, at nu er der nogen, der slår. Kommer de efter os? Ja, han kommer der. Okay, så må vi bare skynde os ned til vores celle. Men ja, fortæl gerne, hvad I synes om lyden. Hvad for en, der I synes, der er bedst. Om det er den i det første klip, om det er den i det andet klip. Eller om det er den her i det, jeg tror det er det fjerde klip, vi er i nu. Så tredje og anden klip, det har været det samme indstilling. Fortæl gerne, hvad I synes er bedst. Og så kommer jeres, mening til det. Men jeg tænker, at... Hvor meget brød har vi? Vi har 2,5 stack. Okay, jeg synes, vi skal vente til i aften. Jeg synes, vi venter til i aften, så løber vi over med det her, og vi skal altså have det solgt i den her video. Det kan ikke nytte noget, at vi hele tiden udskyder det. Så vi løber over med det her i aften, og så må vi se, hvordan det går, og så tror jeg, vi afslutter videoen efter det. Så vi ses i aften. Nu er det slut med at livestreame. Klokken er 1 om natten. Og ja, der er stadig lidt over 100 online, men det er selvfølgelig rent, altså det er sådan meget normalt, når det er weekend. Men jeg har samlet alt mit brød. Wow, hvad er det, der er faktisk mere her. Jeg har samlet næsten alt mit brød. Vi skal lige samle alt brødet, og så går vi over og sælger det. Uden at dø, håber jeg, men jeg kan jo ikke love noget. Hvor meget ekstra weed fik vi af det? Vi fik kun 2. Vi kan ikke lige vente til nogen er vokset her. Er der ikke lige noget, der gider at vokse? Så vi lige kan sælge det sidste brød også. Det kunne da være dejligt. Der er ikke noget, der er vokset her. Please. Bare et eller andet. Det ved jeg ikke. Men der er så også 109 online. Er det nu mon smart at løbe over med så meget weed her? Ja. Jeg skal faktisk lige vise noget, mens vi står og venter. Og det er, at jeg har fået 7 diamonds mere af en fra streamen. Så det var rigtig sødt af dig. Hvis du ser den her video. Der er faktisk en, der er vokset her. Lækkert. Okay. Boom. Så kan vi lige lave det sidste brød. Og så prøver vi at løbe over uden at dø. Hvis jeg ser noget, der ser farligt ud, så skynder jeg mig tilbage. Fordi jeg tør altså ikke at riske noget. Der er noget, der ser lidt farligt ud der. Noget, der ser lidt farligt ud der. Vi kan lige se, om der er nogen, der dør, hvis de løber derind. Han ligner ikke noget, der har noget. Det tør jeg ikke. De slår på hinanden derinde, kan jeg høre. Og han løber rundt med Iron Gear. Okay, vi venter til lidt senere på aftenen, tror jeg. Så skal jeg blive længere oppe. Damn, jeg troede lige, jeg kunne gå i seng efter det her klip. Det kan jeg så ikke. God damn it. Nå, hov.
Så må vi snakkes ved. Jeg ser om en times tid. Eller sent på natten eller et eller andet. Jeg må logge ind lidt senere i hvert fald. Så vi ses i næste klip. Vi prøver da bare lige endnu en gang. Nu er der kun 76 online. Lad os se, om der er nogen, der står og vogter heroppe. Vi skal være godt klar på det i hvert fald. Fordi folk kan jo godt stå og vogte i Iron Gear. Så derfor er det en lille smule farligt. Der er ikke nogen bag os. Der er en nedenunder der. Jeg tror, vi kommer herind sikkert. Ja, det gjorde vi. Vi kan nu sælge al vores brød. Ej, hvor lækkert. Hvor meget fik vi lige der? Hvad kom vi op på? 800.038. Det er sagt med dejligt. Nej, nu er vi snart op på 1 million. Ej, ja. Der er ikke lang vej endnu. Vi er næsten halvvejs. Så ja, det er jo dejligt. Wow, lagspæk. Jeg tænker, at vi lige hurtigt løber over og tager en blaze rod. Sådan så, at vi også lige kan få afleveret den, inden vi går i seng. Fordi der kan der ikke være nogen, der står derovre og vogter. Der er ikke på den her tid. Jeg tænker lige, at nu her, hvor vi har så mange penge, så kører vi én diamond på let. Bare lige en. Bare lige for at have en lille chance for at måske få dragægget. Hvem ved, det kunne være det skete. Nej! Vi får 2 fra! Hvad er chancen? Hvad er chancen? Ej! 2 fra at få jackpot. Jeg troede lige, den laggede, og så ville den bare gå lidt videre. Og så over på dragægget, så få den. Prøv lige at tænke på, hvis det skete. Bare lige tage en diamond på let. Bum, dragæg. Slutter videoen af på den måde. Hold da kæft, hvor vil det være sindssygt, mand. Ej, hvor er det ærgerligt. Jeg troede lige, den ville lande på dragæg. Nå, nu kunne vi i hvert fald få den her blaze rod her. Det var godt nok nervepigerne. Nå. Ej, altså, hvor er jeg skuffet. Det er da noget, jeg skal have snakket med Freak om. Ej, nej, nej. Vi var vist bare lidt uheldige. Det er vist ikke helt korrupt. Men ja, vi afleverer den her. Jeg ved ikke, hvor meget mangler vi, kan vi sige, bande. Så vil vi sige her, vi mangler at aflevere 10 cigaretter, så vi er halvvejs. Og hvad var det andet, vi skulle? Vi skulle også minimum 60% mindre bande damage. Hold da kæft. Nej, det kan vi jo ikke. Se her. Hvis vi nu går herind, ikke? Så kan man gå ind i bandeshop. Så bandedamage 1% koster 150.000. Så 150.000 gange 20, hvad er det? Det er fandme mange penge. Det er 3 millioner eller sådan noget. Hvis det overhovedet kan gøre det, jeg ved det ikke. Det er fucking mange penge, det gør vi ikke. Det gør vi simpelthen ikke. Jeg tror det er 3 millioner. Nej. 3 millioner man skal betale for lige at få den ranket op til næste level ens bande. Så ja, det er jeg ikke så interesseret i. I hvert fald ikke i det level som, eller i det her, hvad kan man sige, det rank jeg er i lige nu. Jeg er i rank B, så det er vi ikke interesseret i. Måske er det nemmere at få penge op i rank A. Hvad ved jeg, det ved jeg når jeg kommer op i det rank. Men ja. Vi var tæt på dragægget. Det var godt nok ærgerligt, var. Men jeg tror, at jeg vil sige tak, fordi at I har givet med. Jeg håber, at I kunne lide videoen. Hvis I kunne, så smid da et like. Det gør mig altid glad at se, at I har liket, og at I er tilfredse med mine videoer. Så gå ned og smid et like, hvis du gerne vil gøre min dag lidt bedre. Hvilket et like altid kan gøre. Og en kommentar selvfølgelig. Smid en kommentar. Smid hvad du synes. Skriv hvad du synes. Det kunne være ultra dejligt også. Og så håber jeg at vi ses i min næste video. Ha' det godt. Til vi ses igen. Hej hej.